dårligt for næsten 2 Den første ting, vi købte, er den her shake med. Ja, og den kan anbefales. Så jeg købte den her foundation. Også på normal. Alle tingene er for normalt, og så er der nogle ting, der er for tidligere. Ja. Så købte jeg også en ting her i normal. Så købte jeg candyflash i 10'eren. Og jeg har købt sådan en her bogmandpølse, som er ret sej. Det er nummer meget højt. Og så købte Maluka den her til mig i 10'eren. Ja, hun købte faktisk også candyflash. Alt for 10'eren har Maluka købt til mig. Så købte Maluka også den her til mig. Og så købte jeg en powderpuff normal. Og så manglede jeg sådan en her fra en sleeve hairbrush til sådan gel. Og normal. Den er den. Maluka, det er til mig i 10'eren. Malle har købt alt for 10'eren til mig i 10'eren. Vi skal til andre musik, der skal vi skrive. En stikpinde til mig for 10'er. Dele tykken til stald. Og noget hairspray, for jeg lytter tør. Tak fordi I så med i det her video. Og for pension, så vil have fra de andre til jer. Og hvis I undrer jer over, hvorfor Malle sidder med krykker, så er det min, fordi jeg har brækket noget eller min tog.